Her ser vi punkterne, der kan indgå i en analyse af fiktionsprosa. Det er 13 punkter. Normalt vil man aldrig undersøge alle punkterne. Man målretter sin analyse efter, hvad man skal bruge den til. I vores sammenhæng er det ofte analyse og fortolkning, der er de helt centrale punkter, man skal gribe fat i. De øvrige punkter, introduktion, perspektivering og vurdering, kan også være relevante, afhængig af, i hvilken sammenhæng man skal præsentere en analyse. Jeg vil her prøve at se på de to centrale punkter, analyse og fortolkning. Tænk på, at når man analyserer, så går man ind og undersøger teksten, de forskellige forhold, der gælder for den pågældende tekst. Når man konkluderer på grundlag af sin analyse, så når man frem til at fortolke, og når man fortolker, så prøver man at sige noget om, hvad er temaet i den her tekst, hvad er budskabet med denne tekst. Lad os prøve at se på de enkelte punkter i analyse. Kompositionen siger noget om, hvordan teksten er bygget op, f.eks. den tidsmæssige struktur. Forløber teksten kronologisk, eller er der spring frem i tiden eller spring tilbage i tiden? Det kan også være, at det drejer sig omkring, om den er scenisk opbygget eller panoramisk opbygget. Fortælleforholdene siger noget om, hvordan er den her fortælling fortalt. Der er altid tale om en fortællerstemme i en fiktionsprosatekst, og fortællertypen er jo typisk enten en jeg-fortæller eller en tredje persons fortæller. I denne sammenhæng kigger man også nærmere på, hvordan synsvinklen er. Man kan se på de tidsmæssige bestemmelser, hvornår foregår den pågældende tekst. Foregår den samtidig med det tidspunkt, den er skrevet på, eller ligger den tilbage i f.eks. middelalder, eller er det en tekst, der foregår langt senere, eventuelt science fiction tekster. Miljø og lokaliteter præciserer, hvad er det for sociale miljø, hvad er det for bymæssige geografiske miljø, vi befinder os i. Personkarakteristik, som altid er vigtigt at beskæftige sig med, undersøger personerne eller de agerende kræfter, der befinder sig i en tekst. Det kan også være dyr. Og noget andet er de sproglige virkemidler. Der kan man se på de stilistiske forhold. Man kan prøve at vurdere, hvad det er for et stilniveau, der er tale om i teksten. Billedsprog er også ofte vigtigt at beskæftige sig med. Når man har foretaget en analyse, så konkluderer man. Og temaet, det kan være forskellige ting. Det formuleres næsten altid i abstrakte begreber. Det kan være begreber som sociale forhold, psykologiske forhold, etiske eller religiøse forhold, og det kan mere specifikt være tale om konkrete temaer som kærlighed, social undertrykkelse og lignende. Når man har beskrevet tematikken, så stiller man sig det spørgsmål, der hedder, hvad er det egentlig forfatteren vil fortælle os læsere med denne bog? Det vil sige, at man undersøger forfatterens holdning til de temaer, der indgår i teksten. Hvordan er forfatterens opfattelse og beskrivelse af de sociale forhold, de psykologiske forhold, af kærligheden osv.